Værsgo og tag plads. Den tja tja tja. Nu har du lavet hende så mange gange, nu skal du fandme også danse med hende. Nå, come back to... Hvorfor lader du være med at spille? Så kan jeg jo ikke synge igen. Det gjorde du ej, for jeg var allerede derude i 1968. Ja, der var jeg ikke født. Nej, det var... På den anden side, så dækker den det værste. Okay, vil I så have sandet? Så blev jeg en lille smule gal. Ja, ja, og ja, og ja. I kommer der konstant. Det er helt naturligt. Må vi have lov til at sige godnat og tak for i aften. Lisbeth og Ulf, mine damer og herrer.